Ja, i sidste episode, der så vi jo, hvordan et billede, der så sådan ud, med lidt fiksfakserier, kunne blive både lysere og få en skygge på. Sådan så, at det nu ser sådan her ud. Vi er ikke helt færdige nu, fordi jeg kunne godt tænke mig at lave en ramme rundt omkring det her billede, som gør, at det ikke bare ser, hvad skal man sige, sådan lidt for mørket ud i siderne, grundet ældning, men at det også har fået nogle ridser. Og det gør man på den her måde. Man skal jo selvfølgelig først bruge et billede, som man åbner som et nyt lag. Og det billede, det skal være et billede, som ser en lille smule forrevnet ud, så det har jeg her, kan I se. Og det henter jeg nu ind som et nyt lag, sådan så at det kommer til at ligge der. Det ser jo lidt spøjst ud, kan man sige, og det skal det ikke være. Vi skal have det rettet til, sådan så at det kommer til at ligge ovenpå og fylde hele billedet her. Og så skal vi have gjort sådan så, at nogle af de lyse områder her i midten, de bliver gennemsigtige. Og eventuelt skal vi også have taget lidt af farvemætheden af her, fordi den er meget brunlig, og det er ikke sikkert, at det kommer til at se godt ud. Det finder vi ud af. Vi starter med at gå til den menu, der hedder Layer, og så går vi til Transform, og så roterer vi simpelthen billedet 90 grader med uret, sådan der. Så skal vi have billedet til at gå helt ud til kanten her, og for at vi kan det, så bliver vi lige nødt til at vide, hvor stort billedet egentlig, altså selve hovedbilledet egentlig er. Det finder vi ud af hernede. Sådan der. Og nu går vi så ind i laget og skalerer det her til nogle værdier, som svarer til de her 2171 gange 3260. Det vil sige, at vi skal have slået den her lænke fra, fordi den her lænke, den fryser nemlig forholdet mellem højde og bredde. Så det skal vi lige have lavet om på. Hvad sagde vi? 3260. Sådan der. Ja. Og nu skulle det gerne blive sådan, at den her, den nu hopper ud til kanten. Sådan, det gjorde den med sanden. Se, det er jo vældig godt. Det som jeg nu gerne vil, det er at have lavet det her område inde i midten gennemsigtigt. Der hvor det er allermørkest. Eller undskyld, allerlysest. Og der hvor det er allermørkest, der vil jeg gerne have, at den bliver ved med at være mørk. Og så skal vi jo tilbage og bruge en maske, som vi kender fra før. Fordi der kan man nemlig definere nogle områder i billedfladen, som skal være gennemsigtige. Så vi laver en ny maske her, hvor hvid som sædvanligt betyder, at den er ugennemsigtig, og sort betyder, at den er gennemsigtig. Sådan. Det smarteste vil jo nu være, hvis man kunne lave et sort-hvid billede af lige præcis det her. Og så vende farverne på hovedet, om man så må sige. Sådan så, at det her det bliver det mørkeste, og det bliver helt lyst herude. Og så lægge det ind i masken. Fordi så vil der jo ske det, at der hvor billedet var lyst her, der vil masken være helt sort. Og dermed vil den blive gennemsigtig. Og der hvor det er helt sort herude, der vil masken være helt hvid. Og dermed vil den ikke være gennemsigtig. Så jeg tror bare, det er det vi gør. Vi går herop i Select og siger Select All. Nu har vi valgt hele det her billede. Så går vi over i Edit, og vi siger Copy. Sådan der. Så, nej, det kan vi faktisk ikke, fordi vi er, jeg kommer til at lave en lille fejl her. Vi er inde i masken. Vi skal være inde i selve billedet. Det er vigtigt, at man husker, at om man er i masken eller i billedet. Så vi gør lidt det samme igen. Vi vælger billedet, siger Select All. Hvis den ellers vil reagere der. Select All. Copy. Sådan. Så hopper vi over i masken og siger paste. Sådan der. Kan man godt se, at der skete et eller andet der, ikke? Det er fordi, at vi har vores selection, altså det vi har valgt, det har vi til at ligge og flyde her. Og for at få den til at gå fra at være en floating selection, som det hedder, til at ryge ned i masken der, masken som vi valgte lige før, så skal vi trykke på den her. Create new layer. Nå, det kunne man så ikke. Så højreklikker vi her og siger Anchor Layer. Sådan der.
Nu ligger laget hernede, eller nu ligger, billedet hernede. Det er sort-hvid, kan man se. Og det er fuldstændig det samme som det, der er her, bare det er sort-hvid. Og så var det jo, at jeg sagde før, at det ville være rigtig smart, hvis man kunne lave det negative farver ind i, inde i masken her. Det kan man også godt. Man går simpelthen bare op i sin color her, og vælger den, der hedder invert, altså det vil sige, vend det hele på hovedet i princippet. Se nu bare, hvad der skete der. Jeg kunne godt tænke mig, at det blev lidt mere gennemsigtigt her. Og det kan jeg jo gøre ved, at jeg går op igen. Jeg er stadig inde i masken her, ikke? Jeg går op igen i farver, vælger den, der hedder levels, som vi kender fra før, og flytter lidt på de her sliders her. Sådan så, det er jo ikke den, jeg skal flytte på, det er over i den anden side, kan jeg se. Man må eksperimentere lidt. Sådan. Nu sker der faktisk noget med billedet, kan man se. Det bliver mere gennemsigtigt. Men gennemsigtigt på sådan en måde, at der stadigvæk er lidt nogle... jeg kan ligesom se, at der er nogle, sådan nogle effekter fra den her overflade inde i billedfladen. Og det er jo meget fedt, fordi det giver jo den der fornemmelse af, at billedet er lidt slidt, som vi gerne vil have. Når man er tilfreds, skal vi lige se her, tager sin slider til at køre frem og tilbage, indtil man synes, at man er tilfreds. Ikke for meget og ikke for lidt. Sådan cirka der måske, ikke? Så siger man okay. Sådan der. Og I kan også se nu, der er kontrasten øget her, og det betyder, at det bliver selvfølgelig mere gennemsigtigt. Nu går jeg fra masken og over i laget her, fordi jeg kunne godt tænke mig, at det her lag måske var knap så orange. Jeg synes, det ser sådan lige lovligt meget træfarvet ud. Jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt mere sort-hvid. Så jeg går over i Hue Saturation igen, og så skruer jeg lidt ned for farvemætheden. Jeg kan jo se allerede her bagpå, at det hjælper lidt. Den får sådan lidt mindre, den bliver lidt mindre krasbørstig, synes jeg. Og det passer lidt bedre til at jeg også jo har skruet lidt ned for farverne i selve billedet. Der. Hop. Sådan der. Det synes jeg i og for sig er et ganske udmærket billede. Altså, i forhold til, hvad der var min intention, nemlig at få det til at se ud som om det var gammelt og slidt. Nu har vi taget et billede, som var underbelyst, skruet lidt op for belysningen, så det bliver lidt mere jævnt belyst. Vi har lagt nogle effekter ind, hvor vi har lagt noget skygge og noget sløring ind, og vi har lagt et lag henover, som gør, at det bliver en lille smule mere slidt at se på. Og dermed er præsentationen af, hvordan man laver et billede, der skal se gammeldags ud, den er sådan set færdig. Så nu er det bare hen og få fat i GIMP selv, finde et billede af sig selv eller sin mormor, og så bare gå i gang. God fornøjelse.